Nå, Mathias, det var grundspillets anden sidste hjemmekamp, og du satte jo punktum med et mål i tompemål. Hvordan var kampen sådan over de 60? Jeg synes, vi kommer dårligt ud, faktisk. Vi spiller ikke en god første periode, og det får vi snakket godt om derinde. Og jeg synes, de sidste 40 minutter sidder vi godt på det og spiller noget godt ishockey. Hvad er det, der gør, at I kommer måske knap så markant ud, som I måske havde tænkt jer? Ja, det ved jeg ikke. Det er svært at svare på. Men vi var måske ikke helt klar fra start, og vi manglede lige at tage det ekstra skøjt i tag og hjælpe hinanden helt dernede. Men det får vi rettet op på i de sidste 40, og det var vigtigt. I forhold til det kommende slutspil, det er vel begyndt at røre sig sådan lidt i de bagerste rækker af hjernen, at hvordan man lige skal gøre hvad og hvorfor og så videre. Jo, selvfølgelig. Vi ved det. Der er to kampe tilbage, og den næste fredag vi starter. Og ja, vi skal være klar, og det vigtigste for os er, at vi får sat nogle gode minutter sammen og får spillet godt derude. Og de sidste 40 kan vi være tilfredse med, men de sidste 20 synes jeg ikke er noget, vi kan være helt tilfredse med, men vi kan altid tage med, at vi får samlet os sammen og spiller 40 gode minutter til sidst. Nu kommer jeg nok med sæsonens dårligste spørgsmål. Men ud af de kandidater, som er de mulige, som I skal møde her i den første del af slutspillet, hvem vil du helst ikke møde? Det ved jeg ikke. Man skal slå alle sammen, som der altid bliver sagt, og Vi tager det, som det kommer. Vi fokuserer mest på os selv. Vi spiller noget rigtig god ishockey, når vi spiller som et hold og hjælper hinanden derude. Så vi fokuserer mest på os selv, og så må vi se, hvem der kommer.